Jeg vil prøve at vise, hvordan man kan løse den her opgave, hvor man skal finde en tangentlinje til funktionen hernede. Det er en funktion, der siger, eller en forskrift, der hedder y er lige med, og så har vi en brøk opløftet i 3 halve, hvor brøken består af en nævner med x i anden, minus 6 plus 3 og en tæller på 1. Vi skal lave den her tangentlinje eller linearisering ud for x lige med minus 2. Så lad os prøve at se, hvad det her egentlig er for en størrelse, og hvordan vi kan komme lidt videre med det. Først så skriver jeg lige som f af x, altså jeg har en funktion af x, og så med alt, hvad der står herover. Og lad os bare tage den, som den står her direkte, så kan vi forsimple lidt på den bagefter. Så det var det hele her opløftet i 3 halve. Så det første, jeg lægger mærke til, det er, at vi har noget med 1 delt med herinde, og 1 delt med en eller anden størrelse a, det er det samme som a minus første. Så den regel vil jeg gerne bruge til at omskrive udtrykket her til noget, der bliver lidt lettere at arbejde med, fordi så får jeg kun enkelt potens i stedet for, vi har to ting, der skal ske samtidigt. Og så bruger jeg en anden potensregnerregel, der siger a opløftet b gange s. Og så det hele her opløftet c. Det er det samme som a opløftet b gange med c. Så langt så godt. Så de her to regler vil jeg prøve at kombinere, og så få for simple udtryk hernede. Så først så får vi, vi har x i anden minus x plus 3. Det her er opløftet minus første, fordi så slipper jeg af med brøken, eller i hvert fald jeg får omskrevet lidt, og så alt det her bliver opløftet i 3 halve. Så bruger jeg den næste regneregel her til, der siger, at nu har jeg noget, der er opløftet først i minus 1, og så er det hele bliver opløftet i 3 halve, så det er det samme som, at x i anden minus x plus 3, vi holder styr på parentesen her, bliver opløftet i minus 3 halve. Og det her udtryk skal jeg se, om jeg kan finde ud af at differentiere. Så lad os prøve at bestemme her d, dx af f af x. Og når jeg skal prøve at differentiere sådan noget her, hvor vi har en funktion, lad os bare kalde den for g af x opløftet i en eller anden potens n. Så når jeg differentierer den her dx, så bliver det til, jeg har et n ned foran, så har vi g af x opløftet i n gange med, og så har vi g mærke af x, der vi også skal have med her. Oh, det røg lige næsten uden for skærmen. Sådan her. Så det er den her regel, vi skal have fat i. Så det gør vi også hernede. Og først så har vi, hvad n er. Det er den her minus 3 halve, så tager vi ned foran. Så skal vi så gange med, og så hvad der stod herinde oprindeligt. Altså x i anden minus x plus 3. Og så skal det hele opløftes i, jeg havde lige glemt en meget vigtig ting her, der skal stå n minus 1. Så jeg skal lige have trykket 1 fra den her, og så vi havde før minus 3 halve, det blev så til minus 5 halve. Sådan der. Og så skal vi have gange med den afledte af det, der står herinde. Og den afledte af, lad os lige starte med en parentes, eller så går det her galt. Så den afledte af x i anden, det bliver 2x. Så har vi den afledte af minus x, det giver minus 1. Og den afledte af 3, det er 0, så den tager vi slet ikke med. Og så har vi faktisk bestemt en værdi for den afledte her. Og så den næste ting, vi skal gøre, når vi skal lave linearisering. Linearisering, den er jo skrevet på den her måde, men vi har funktionen i, lad os bare udvikle omkring punktet A. Funktionsværdien i det her punkt plus den afledte af funktionen i punktet gange med, hvor langt vi er kommet væk fra det her punkt A. Så langt så godt, så skal vi også lige vide, hvad det er for et punkt, vi skulle linearisere omkring, og det var fra x lige med minus 2. Det kom fra opgaveteksten. Så vi skal have sat x lige minus 2 ind i hele udtrykket herop, og så finde ud af, jamen, hvad er f-mærke af a. Sådan der. Og så kopierer jeg ellers bare udtrykket her ned, og får sat x lige, eller
x lige minus 2, de steder, hvor x optræder. Så vi har minus 2 i anden, minus minus 2, og jeg sætter parenteser omkring for at være sikker på, at jeg får håndteret tingene rigtigt. Og så har vi 2 gange minus 2 minus 1. Sådan der. Og så kan vi begynde at forsimple lidt på den her del. Den første del her med 3, minus 3 halve kan jeg ikke gøre så meget, men så kan jeg sige gange. Så har jeg minus 2 i anden, minus i anden, det bliver plus, og så 2 i anden, det giver 4. Så den har vi der. Så har vi minus minus 2, det bliver plus 2, så er det plus 3. Sådan der. Alt det her, det skal så opløftes i, hvad bliver det så, minus 5 halve. Kommer lige tilbage til, hvordan vi håndterer den del. Og så skal vi have det sidste her på. Og der har vi 2 gange minus 2, det giver minus 4, minus 1. Så det skulle også være sådan nogenlunde til at håndtere. Så lad os lige skrive den op en gang til. Minus 3 delt med 2 gange med, så parentesen her, 4 plus 2, det er 6 plus 3, det er 9. Opløftet i minus 5 tredjedel gange med, og vi dropper lige parentesen der, så minus 4 minus 1, det giver minus 5. Og minuset her, det kan så bruges til at slippe af med det første minus. Og så er vi faktisk næsten i mål. Og jeg fik lige lavet en skrivefejl her. Det skal være 5 halve og ikke 5 tredjedele. Sådan der. Jeg fik lige skrevet en anelse for småt her. Så når vi har noget som det her, der hedder 9 opløftet i minus 5 halve, så er det det samme som 9 opløftet i en halv. Så er det hele opløftet i minus 5. En af den samme potensregneregel, vi havde fat i før. Kommer lige til at gå til kanten af skærmen. Nå, det håber jeg til at følge med i. Så for at omskrive det her, så kan jeg komme omkring den her del, og så bemærker jeg, at 9 opløftet en halv, det er det samme som kvadratroden af 9, det er altså 3, og så 3 opløftet minus 5, det kan vi godt håndtere. Så lad os lige prøve at få tingene på plads her, så vi har noget med 3 halve ganget med 9 opløftet i 5 halve. Vi tager lige 9 opløftet i en halv først, det giver 3, så har vi minus 3 opløftet minus 5, så det er noget med 1 delt med 3 opløftet i femte, gange med 5. Og så skal vi se, om vi kan forenkle det her en lille smule. Og jeg lægger mærke til, at vi har et tretal fra oven, og vi har 5 tretaller fra neden, når vi ganger alt det her sammen. Vi kan også lige skrive det op på en fælles brøkstreg, sådan her. Med 3 gange 1 gange 5, og 2 gange 3 i femte. Og nogle af tretallerne går ud med hinanden. En for oven og en af dem, der er for neden. Så vi ender med, at vi har 2 gange 3 i fjerde for neden. Og vi har 5 for oven. Så det er vores afledte af funktionen i det her punkt. Så mangler vi også at få selve funktionsværdien i punktet. Altså vi skal have bestemt den her f af a. Eller undskyld, hvad skete der nu? Der, så kommer jeg tilbage til det. Fik lige aktiveret et forstørrelsesglas. Det er noget med x lige med minus 2. Sådan der. Og så skal jeg lige huske, hvordan funktionen egentlig ser ud. Lige noteret den op her ved siden af. Så det er noget med 1 delt med, og så havde vi x, der bliver så til minus 2 i anden, plus, undskyld, minus, minus 2, plus 3. Og alt det her skal så opløftes i 3 halve. Og
Jamen, vi gør ligesom før. Forsimpler det, vi nu kan, så vi har 1 delt med minus 2 i anden. Det giver 4 minus minus 2. Det giver 2. Og så har vi plus 3 her. Sådan der, og så noget med opløst det i 3 halve. Nævneren her, det bliver 9. Og så laver vi igen nummeret med at tage kvadratroden først. Altså fordi vi opløfter den her i bliver den her 3 halve i først en halv gange med 3, og så den her op løftet i en halv, det giver en tredjedel, så mangler vi tretallet der, det vil sige, at vi har 1 delt med 3 i tredje, eller 1 delt med 27. Så nu har vi de elementer, vi skal bruge for at opskrive vores linearisering. Og lineariseringen bliver så følgende. Vores funktionsværdi i punktet, det vil sige 1 delt med 27 plus, og så hældningen af vores funktion i punktet, 2 gange 3 i fjerde, gange med hvor langt vi er gået væk fra punktet, altså x minus minus 2, hvor minus 2 var det punkt, vi udviklede omkring. Det her kan så forsimples til x plus 2. Så lad os lige tage den del med, så 1 delt med 27 plus 5 delt med 2 gange 3 i fjerde gange x plus 2. Sådan der. Så nu har vi et pænt resultat. Nu kan jeg godt tænke mig at få testet det her og se, om det giver det, vi gerne vil have. Så jeg starter lige MATLAB op. Og den skulle vi have fat i her. Og så laver vi lige et script til at holde styr på det her. Sådan der. Så vil jeg først plotte den oprindelige funktion. Og lave nogle x-værdier med len space fra minus 3 til 3, og som standard laver den 100 værdier, og så laver det, man kalder en inline-funktion. Det kommer vi til at snakke lidt om senere, hvordan man laver det. Nu gør jeg det bare, og så må vi tage snakken om det lidt senere. Så det er noget med x opløftet i anden minus x plus 3, og så er det hele opløftet i minus 3 halve. Og jeg skriver punktum opløftet med, fordi jeg vil lave nogle punktvis beregninger, og det gør bare, at jeg kan sende en vektor ind på x's plads, og så virker de her beregninger stadigvæk. Så jeg kan bestemme y som værende funktionen anvendt på mine x-værdier, og så kan jeg sige plot x, y. Jeg åbner lige en figur, og så skal vi gerne have plot. Den kom der. Så det er vores funktion, sådan som den ser ud. Og det vi skulle lave, det var, at vi skulle lave en linearisering omkring det her punkt, altså x lig minus 2. Så lad os lige se, om vi kan markere det. Så hvad var det? Det var minus 2, og så har vi funktionen af minus 2, og der vil jeg gerne have indsat bare sådan en rød boble. Så det er det her punkt, vi skal lave lineariseringen omkring. Og så må vi se, om vi kan tegne op, om den lineariseringen, vi har lavet, den rent faktisk passer. Så vi skal lige have defineret vores lineariseringen. Skal lige tjekke et øjeblik, hvad værdierne var. Det var den der en 27. del. Plus, og så havde vi 5. Delt med 2 gange 3 opløftet i 4. Og det hele skal så ganges med x plus 2. Jeg skal lige huske en parentes her. Og vi kan bare prøve at bruge de samme x-værdier, som er før. Så vi siger x, og så l af x. Og det kan vi lave som en grøn linje. Så må jeg se, hvis de ligger som de skal her, så tyder det på, at jeg har regnet rigtigt. Og det ser heldigvis godt ud.
Vi kan se, at linearisering går igennem funktionen nede i punktet. Vi skal se, om jeg kan få lov til at zoome ind på den. Det kan jeg derovre. Og vi kan også se, at lige i punktet, der har jeg faktisk præcis samme hældning som selve funktionen. Så det tyder på, at vi har lavet en god linearisering af den her funktion. Så vores beregninger er lykkedes, og vi har faktisk fået verificeret det ved at plotte vores funktion i MATLAB. Så vi har både brugt MATLAB, og vi har brugt vores normale matematik til at være sikre på, at vi har løst opgaven rigtigt.